Aalborgs street racer har haft det svært. I mange år har de måttet køre ulovligt for at dyrke deres sport, men nu kommer politikerne til undsætning. Her på Kystvejen kan der snart køres race. Med onsdagens budgetforlig har politikerne gjort det muligt at køre race i Aalborg lovligt. Jeg er meget positiv, og jeg er glad. Og jeg er glad på alle de her street racers vegne. Lovliggørelsen er en stor lettelse for de, der har nægtet at køre ulovligt. Det betyder jo, at der forhåbentlig bliver stoppet med alle ulovlige race, eller i hvert fald mindsket så meget som overhovedet muligt, fordi der nu er et alternativ, som er lovligt. Og jeg er ikke i tvivl om, at når det er lovligt, jamen det gør tingene meget nemmere. Og plus, at det sparer ekstremt mange ressourcer, både hos politiet, hos de steder, hvor det nu er blevet afholdt, at de ikke skal bruge tid på at jage folk væk. RaceDays.dk har i flere år arbejdet for at få en lovlig stribe at køre hurtigt på, for det er populært og trækker ugentligt hundredvis af unge og deres biler til. Jeg tror, der er et kæmpe grundlag for det. Og plus også, at det vil blive større, hvis du spørger mig, fordi at der er mange, der simpelthen ikke vil køre det ulovligt, fordi det er ulovligt jo. Så jeg er ikke i tvivl om, at det her det skal nok blive godt. Det skal blive rigtig godt. Hidtil har der været op til 1000 tilskuere og op mod 100 kørere en almindelig fredag aften. Hvis vi tager i Nordland, så er jeg ikke i tvivl om, at vi sagtens kan få omkring måske 500.000 personer ud og kigge, og så samtidig have måske 50 til måske 100 kørere, hvis det går godt. Det er jeg ikke i tvivl om, det kan vi da sagtens støves op en fredag aften. I RaceDays.dk håber Michael S. Overgaard nu, at de ulovlige street races vil stoppe for en tid, indtil der kommer lovlige forhold.